I det her kursus, der skal vi blandt andet benytte et versionsstyringssystem, der hedder Git, til at dele opgaver og tekster med hinanden. Og for at jeg kan få sat det rigtigt op for hele klassen, så skal jeg bruge et brugernummer og en tilhørende mailadresse for jer alle sammen. Og det vil jeg lige vise jer, hvordan I finder. Så prøv at åbne i en browser gitlab.su.dk. Når I går ind på adressen, så vil I blive ført videre til en login-side fra SDU. Jeg har brugt den, og det kan du bare huske, så den hopper bare ind med det samme. Så kan jeg gå op i højre hjørne her og sige Edit Profile. Og det er nemlig der er den information, jeg skal have fat i. Og går man ned under Main Settings her, så har jeg et bruger-ID, der står herover, og jeg har et tilhørende mailadresse. Og jeg vil gerne have begge ting, at I oplyser dem til mig i en form, jeg linker til på lektionsnoten. Når jeg har den information, kan jeg oprette det, der hedder et Git repository til jer, hvor der ligger opgaver til at være især på kurset. Men hvordan det skal bruges, det kommer vi tilbage til lidt senere på semesteret. Det vigtigste bare nu er, at jeg får adgang til jeres brugernummer og jeres mailadresser og får koblet dem sammen, så jeg kan dele de rigtige opgaver med de rigtige studerende. Det var det hele for nu. Ha' en god dag.